Den lille pige med svovlstikkerne. Det var rigtig koldt, det sneede, og det begyndte at blive mørkt. Det var også den sidste aften på året. Det var nemlig nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik der på gaden en lille fattig pige. Hun havde ingen hue på. På fødderne havde hun nogle alt for store tøfler, som hun havde lånt af sin mor. Men den ene havde hun tabt, og den anden var der en dreng, der var stukket af med. Han sagde, at den kunne han bruge som vugge, når han selv fik børn. Så nu måtte den lille pige gå rundt helt uden noget på fødderne og med alt for lidt tøj på i den bidende mørke vinterkulde. I et gammelt forklæde holdt hun en mængde svovlstikker, og i hånden holdt hun et bundt. Dem var hun blevet sendt ud for at sælge, men ingen havde købt nogen, og hun havde slet ikke tjent en eneste skilling. Hun var sulten og kold. Sneen blev ved med at falde i hendes gule hår, der krøllede så smukt i nakken, men den slags tænkte hun ikke på. Ud fra alle vinduer skinnede lysene, og overalt var der en dejlig duft af gåsesteg. Det var jo nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Henne i en krog mellem to huse satte den lille pige sig. De små ben havde hun trukket op under sig, men hun frøs endnu mere, og hjem turde hun ikke gå. Hun havde jo ingenting solgt. Ikke fået en eneste skilling. Hun var bange for, at hendes far ville slå hende, og der var også koldt derhjemme. Hendes små hænder var næsten døde af kulde. Hun tænkte, at en lille svovlstik kunne gøre godt. Hvis hun bare tog en enkelt og strøg den mod væggen, ville hun kunne varme fingrene lidt. Hun trak en ud. Den spruttede og brændte. Hvor var den dog smuk. Den varmede, som når man holder hånden tæt på et stearinlys. Men lyset var også et mærkeligt lys. Den lille pige syntes, at hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtromler. Ilden brændte velsignende og varmede så godt. Men da pigen stak fødderne ud for at få noget varme på dem, gik flammen ud, og det blev helt mørkt igen. Kakkelovnen var forsvundet. En ny blev strøget. Den brændte og skinnede så flot op på muren. Hun så lige ind i stuen, på bordet, der var dækket af en hvid dug med porcelæn og en dejlig dampet gås, fyldt med svisker og æbler. Gåsen sprang af fadet, og med kniv og gaffel løb den hen mod pigen. I samme sekund gik flammen ud, og der var igen helt mørkt. Hun strøg endnu en svovlstik. Hun sad under det smukkeste juletræ. Det var endnu større og endnu mere pyntet end det, som hun havde set gennem glasdøren hos den rige købmand sidste jul. 1000 lys brændte på de grønne grene. Der slukkede svovlstikken, men denne gang gik lyset ikke ud. De mange julelys gik højere og højere, og hun så, at de nu blev til klare stjerner på nattehimlen. En af stjernerne faldt og gjorde en lang ildstribe på himlen. Nu dør der en, sagde den lille pige. For gamle mormor, der nu var død, som den eneste, der havde været god mod pigen, havde sagt, at når en stjerne falder, går der en sjæl op til Gud. Den lille pige strøg igen mod muren en svovlstik. Den lyste rundt om, og i glansen stod hendes mormor så klart, så skinnende, så mild og velsignet. Mormor, råbte den lille pige. Tag mig med, mormor. Jeg ved, du er borte, når svovlstikken går ud. Borte som den varme kakkelovn og den dejlige gåsesteg og det store velsignede juletræ. Og i al hast strøg den lille pige alle svovlstikkerne. Hun ville holde fast på mormor, og svovlstikkerne lyste med en sådan glans, at det var klarere end ved den lyse dag. Mormor havde aldrig før været så smuk og så stor. Hun løftede den lille pige op i sine arme, og de fløj i glans og glæde så højt, at der var ingen kulde og ingen hunger og ingen angst. Men i krogen ved huset sad i den kolde morgenstund den lille pige med røde kinder og smil om munden, frosset ihjel den sidste aften i det gamle år. Rundt om hende lå de opbrugte svovlstikker. Hun har ville varme sig, sagde man, men ingen vidste, hvor smukt hun havde set, og i hvilken glans hun med gamle mormor var gået hjem til nytårsglæde.